Hej, vi er Davisa, som I sikkert godt ved. Vi vil bare lige komme med en lille blog-video. Sebastian havde fat af grinen. Vi har lige siddet og grinet i 45 minutter, fordi David havde noget sjovt at se på. Vi vil gerne præsentere Lukas, som er vores nye bassist. Han er fucking nice. Han spiller den vilde, svedige bas. Oh yeah. Vil du forklare lidt om dig selv? Fortæl, hvem du er og sådan ting? Næh. Det tror jeg bare, jeg skal vente på at høre mig spille. Så jeg kommunikerer gennem musik. Super fedt, som I kan høre, der er en ende, der siger, at det er fucking svedigt. Det passer ikke, det var for sjovt. Men som man selv siger, tjek ham ud. Han spiller for fedt. Det gør jeg de andre også, selvfølgelig. Men så vil jeg også gerne lige fortælle, hvad vi har gang i lige for tiden. Og vi er inde i en skriveproces, hvor vi skriver vores egen nummer selvfølgelig. Men samtidig med det, så opøver vi covernummer, for ligesom at kunne få to hurtige sæt, så vi kan komme ud og spille for jer. Og det er fucking love and peace. Amen. Peace and love. Så det kører bare. Glæder jeg til det. Det bliver for fedt. Andreas laver jokes. Lige om lidt. Vend på dem. Vi ses.